Jeg gik på med krum hals og ringede rundt til alverdens virksomheder, og var så også så heldig at lande Bygma som hovedsponsor. Så Team Bygma, Jason Watt Racing, var født, og jamen, så er resten jo historie. Jason han er jo, som han selv siger, det detaljernes mand. Han ved godt, hvad han vil have. Jason vil gerne have orden. Altså, han er jo en perfektionist. Altså med tingene. Alle ting skal jo være 100%. Jeg hedder Per, og jeg er 57 år og har været med i det her team i 10 år. Min funktion i teamet, det er primært dæk. Holder øje med, hvor mange omgange dækkene har kørt, og hvor de har siddet på bilen, og alt, hvad der har med dæk at gøre. Vi kan lave ændringer på bilen, som måske forbedrer bilen 2-3 tiendedele, men kører vi med for meget tryk, så dækken de bliver for varme, så kan vi miste 3 sekunder. Så på den måde er det jo vigtigt, at dækken fungerer. Det er jo sort med diesel, og det er jo dæktryk på 0,01 bar, vi justerer op og ned. Og der er 4 dæk på en bil, og vi har overhovedet ikke samme dæktryk, fordi det yderste forhjul bliver slidt mest, der bliver varmet mest, og det eneste bagl bliver slidt og varmet mindst. Så justerer Per dæktrykket alt efter, hvordan det skal være, og det er jo inden for, som vi siger, 0,01 bar. Det er jo ingenting. Det er jo også derfor, at jeg er så fascineret af motorsport. Det er ikke bare at sætte sig bilen op. Det er virkelig finessernes spil, det er det. Carsten, og jeg har været med i teamet siden dets fødsel, som er 4 år tilbage. Men min rolle i teamet er som udgangspunkt chefmekaniker. Jamen, sørge for, at det hele fungerer i teamet. Prøve at holde humøret højt, når det ser sortest ud. God stemning, og uanset hvad der sker. Der er ikke nogen magisk formel, det er der ikke. Jeg vil sige, det jeg har været dygtig til, synes jeg selv, for det at lave nogle kunde-events, altså lave de her oplevelser, hvor de er ude på racerbanen, lave nogle eksterne events, foredrag osv. Og på den måde tror jeg, at jeg har sådan et forholdsvis bredt brand, hvis man kan sige det sådan, hvor nogen er rigtig gode til at køre bil. Der er jeg jo heldig og privilegeret at være sådan lidt mere kendt i også folk, der ikke interesserer sig for motorsport, de ved, hvem jeg er. Og det er klart, det sælger. Altså, det kan vi så godt tale om, som det er. Der er sådan noget som gearkasse, det tager Carsten af, og så piller jeg den af, og så servicerer han den. Men ellers så synes jeg, så gør det de her ting lige meget. Jeg hedder Kasper, og jeg har været her i 4 år, lige fra da det startede. Jeg er mekaniker. Jeg står stort set for det hele. Vi er jo kun 2 mekanikere, så stort set alt på bilen har jeg gang i. Mange forskellige sponsorer og mange typer af erhverv også. Altså Bygma, som er hovedsponsor, det er jo Trælasthandel, og så har jeg
Leaseplan, Konica, Minolta, jamen alle dem, vi kan se, Antirost. Jeg har rigtig mange forskellige sponsorer, og de bruger det på denne måde aktivt. En ting er, at man er synlig i medier og så videre, men et sponsorat kan også bruges på den måde, at firmaet inviterer nogle key accounts, nogle nøglekunder, nogle medarbejdere, noget eller andet, og så kommer de her om eftermiddagen og ser noget race, eller møder op om morgenen og oplever sådan en hel dag. Og det her med at komme tæt på, altså komme ind og opleve teamet og sidde helt tæt på og blive en del af det her intense miljø, det ved jeg, at sponsorerne er utroligt glade for. De får masser af fantastiske tilbagemeldinger. Folk siger, at det har været rigtig, rigtig fedt at være med og være tæt på det her, ikke? Jeg har været med i 2 år. Jeg hedder Bjarne Jacobsen, og jeg kører lastbilen med trailer og alt det fra sted til sted. Og jeg busser lidt, og jeg lapper lidt, hvis der er skader, og putter benzin på, og skifter hjul og sådan nogle ting, ikke også? Så. Jason glæder sig over det, han stadigvæk kan. Hvor mange af de ærger sig over de ikke kan mere. Så har han jo gået på mod, som man ikke finder ret mange steder. I 1999 væltede på en motorcykel og brækkede ryggen og blev handicappet. Og alle sagde jo, at det var den racerkarriere. Men omvendt så fik jeg sgu rejst mig i mental forstand og fik mod til at køre race igen. Og mod alle odds fik jeg indrettet en bil med håndtag til det ene og det andet, speeder, bremser, koblinger, og folk de rystede på hovedet og sagde, er det nu ikke bare, at du forsøger at holde fast i et eller andet, du engang var? Og da jeg så efter 3. løb, mit største problem, det var, at kørestolen var for bred til at stå øverst på podiet. Så jeg havde vundet Jyllands Grand Prix. Så var det ligesom, så var der stille, ikke? Og så var jeg sgu for alvor accepteret som motorkører igen. Til at savne det der adrenalinkick der, hvor vi får skubbet den ud 4 sekunder i lukketid, porten lukker, vi skal starte fra pitten eller noget den stil. Altså, han og alle de andre har bragt noget ind i de sidste 4 år i mit liv, hvor at det blev sgu meget større, end hvad jeg havde regnet med. Det er klart. Det har nok været mine 4 bedste år i DTC. Med Jason, han er fandme et rigtig godt menneske. Og selvom han kan være nogle gange rigtig, rigtig sur, når det går dårligt, så kan han være lige så glad 2 minutter efter, ikke? Så jo, det kommer jeg til at savne meget. Det kan godt være en gang med, at man synes, man skriver lige lovligt mange autografer. Nu har man lige skrevet i en halv time, og så kommer der lige en mere, så tænker man, okay, så får du også. Og så er der 10, der er stemlet op. Jeg vil hellere det, end jeg vil sidde og tænke, nå. Ja, det var jo det engang. Nu er der sgu ikke nogen, der gider at hente mit autograf længere. Jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er dejligt. Det er dejligt at snakke med folk og så videre. Så jeg er stolt over det, som folk de siger til mig, og de synes, det er godt gået. Det tager jeg sgu med på min vej.